Jamen, nu gennemgår en øvelse herfra i squat-positionen, som kan arbejde især med dine hofter. Her på squat-positionen, så prøver du at se, om du kan samle knæene og føre dem langt væk fra hinanden. Ved at arbejde på den her måde aktivt med dine muskler, så bliver du smidig, men du bliver også samtidig stærk. Så det er ikke bare sådan et passivt spræk her, hvor jeg holder og hjælper med den anden hånd, og musklerne her slapper af og er passiv. Men jeg forsøger aktivt at trække knæene så meget fra hinanden som muligt ved at spænde på ydersiden af hoften, og så forsøger jeg at trække knæene ind mod hinanden. Du kan arbejde måske med en 10 gentagelser ind og ud, og så ved de sidste gentagelser, med den sidste gentagelse her, så kan du arbejde med at holde knæene ude i måske en 10 sekunder, kan du prøve af, hvor du virkelig ikke bare holder dem her i den her stilling ude, men forsøger at trække dem så langt fra hinanden som muligt. Så det bliver en form for styrketræning, og der er nogen, der kan få kramper, når man ikke er vant til at arbejde i de her ydre positioner. Prøv det af derhjemme.